i den her video vil jeg vise, hvordan I kan bruge biblioteket i et learning. Jeg er i et fag her, hvor jeg har et emne om matematikprogrammet GeoGebra, og jeg synes både, jeg mangler noget inspiration, men jeg kunne også godt tænke mig, hvis der var noget, der lå inde i biblioteket i et learning, som jeg så kunne bruge og sætte ind i min plan her inde i, øh, i mit fag. Biblioteket finder I heroppe i menuen, og øh, jeg åbner det ved at klikke på linket, og så kan jeg faktisk med det samme søge her. Det jeg gør, det er, at jeg søger på GeoGebra, fordi det er mit emne, det er det, jeg gerne vil se noget om. Og så får jeg en oversigt over øh, de ressourcer, som er sat ind med øh, søgeordet. Øh, metadata på, som hedder GeoGebra. Der ligger noget her, som jeg tænker, at GeoGebra kursus til lærer, det er måske det, jeg har brug for. Så jeg vil lige klikke på det og se, hvordan det ser ud. Først, når I kommer ind eller lige klikker på den, så får I en oversigt over siden. For at se selve siden, der skal jeg klikke på den her åben ressource. Og så vil I kunne se, at øh, jeg kan se, hvordan siden ser ud af det, der ligger herinde. Hmm, det ser interessant ud for mig, så den vil jeg gerne bruge, tænker jeg. Jeg lukker i første omgang siden igen her. Og så går jeg over og trykker på den grønne knap, der hedder Føj til din samling. For så ryger den ind i min samling af gode ressourcer, som jeg kan have at trække på øh, og sætte ind på min fag i et learning. Så jeg trykker på Føj til din samling, og jeg får en besked om, at jeg kan bare fortsætte med at søge andre nu er den foret til min samling, så lukker jeg herover på krydset igen. Inde i biblioteket, der har jeg nemlig det punkt her, der hedder din samling. Så der går jeg ind og klikker på din samling. Og I kan se her, at siden ligger herinde, der, den der hedder GeoGebra kursus til lærer. For nu at bruge den et fag, så går jeg op på mit fag igen. Og ind under planlægningen herovre i venstre menuen åbner min plan. Og nede under tilføj ressource her, der vil I se, at når jeg klikker på tilføj ressource, så har jeg tre valgmuligheder. Enten fra fag, fra bibliotek eller opret ny. Der går jeg ind og siger fra bibliotek. Og går ind i din samling. Når jeg holder musen hen over overskriften her, titlen på siden, så får jeg også frem det grønne, den grønne knap her, der hedder tilføj, så jeg trykker på tilføj. Og så lukker jeg på de grønne, eller på øh, krydserne her. Og så vil I se, at siden er sat ind i mit fag, og nu kan jeg bruge den. så når jeg klikker på den her, så åbner den ind i mit fag.